Maria gik derhjemme og farede, men pludselig viser englen Gabriel sig for hende og siger, frygt ikke, jeg kommer med et fantastisk budskab. Du er blevet gravid, og du skal føde Guds søn. Jamen, det kan da ikke passe, siger Maria. Jeg har jo bare en god ven, og det er Josef. Jo, det er sandt, Gabriel, siger han. Det er altså Guds søn. Jamen, lad det ske, siger Maria. Og Gabriel viser sig også om natten for Josef, der ligger og sover, og fortæller ham den fantastiske nyhed. Din gode veninde Maria, hun er blevet gravid, det er Helligånden, og hun skal føde Guds søn, Jesus. Jamen dog, Josef, han kan ikke forstå det, bliver først forfærdet, men siger, jamen det var da en fantastisk nyhed. Jeg skal nok passe på hende alle dage. I landet var der en mægtig kejser Augustus, og han indkaldte til folketælling, for alle i hans land skulle skrives op på en lang liste og betale deres skatter, for han kunne godt lide penge. Og Josef, hans fødeby var Betlehem, og derfor startede Maria og Josef deres lange rejse hjem mod Betlehem. Og selvom Maria hun efterhånden var meget højgravid, så skulle de altså klare den her rejse sammen. Men heldigvis så var de gode til at få tiden til at gå med at tale sammen. De havde så meget at tale om, ikke mindst den fantastiske nyhed, de havde fået af englen, og nu alligevel også vendet sig til i nogle måneder, at Maria hun bar på noget så stort inde i hendes mave. Og de gik mod Betlehem. Maria hun var efterhånden godt træt, så Josef han foreslog, at nu skulle de holde et hvil og lige og slappe af, og så videre mod Betlehem. For nu var det altså op over, og det var også vigtigt snart at finde et sted, hvor Maria hun kunne få noget hvile, så hun kunne føde sin søn, som det kunne ske, sådan som det var bestemt af Gud. Og Josef han mener nok, at han kender en stald herhenne, for mange steder har de banket på, men der har altså ikke været plads noget sted. Men her, siger Josef, jeg tror, det er godt her. Kom du af æslet, og så må vi lige banke på her og høre, om denne her krofatter han dog ikke har plads til os. Hvad siger I? Siger Josef, ja, men altså, vi har brug for et sted at sove. Ja, okay, så kom der ind. Jamen, for en fantastisk. Josef, han bliver helt glad. Og så kommer de ind i stalden, hvor der er masser af dyr over det hele. Det er en lille og mørk stald. Der er ikke meget lys, der kommer ind her. Men Maria og Josef, de er lykkelige over at have fundet et sted, hvor de kan være. Og nu er det altså også op over for Maria. Hun skal føde, og det er lige om lidt. Hun er begyndt at få ondt i sin mave. Og Josef er godt klar over, at han må hjælpe hende. Og derfor synger vi nu, et barn er født i Betlehem. For nu sker det. En
Pludselig dukkede der en hyrde op i stalden, for englen Gabriel havde også vist sig for hyrden og fortalt den fantastiske nyhed, at en stor kongesøn var født, og hyrden skulle bare følge stjernen, så ville han finde stalden med barnet. Og ganske rigtigt, her var barnet, og hyrden vidste også, at det her var en stor glæde for alle. De 3 vise mænd, Kasper, Melchior, Balthasar, havde også startet deres lange rejse for at finde stjernen, og derfor synger vi. Endelig fandt de stalden. Kasper, Melchior og Balthasar. Det havde været en lang rejse. De havde set stjernen hele vejen og fulgt den. Den stod og lyste klart på himlen. Og nu havde de fundet stalden. Og ganske rigtigt, ligesom Kasper træder ind, kan han se, at det er det lille Jesusbarn, der ligger her i krybben, svøbt i et tæppe. Og han bliver så glad, og han har gaver med. Guld, røgelse og myrer har de 3 vise mænd med. Melchior bliver også henrygt over at se den lille, og må også straks give ham sin gave. Alt er, som det skal være, og hyrden er her. Og Balthasar kommer også glad ind med sin gave og ærer den lille på kinden. Hvor er det fantastisk, at det skete. Den store kongesøn er født.
ham, der skal redde os alle. Det fantastiske, der sker julenat, det er, synes jeg, at det allerstørste. Altså Gud viser sig i det, som er det allermindste. Altså et lille, bitte og hjælpeløst barn i en mørk stald. Det synes jeg er et fantastisk budskab. Det er jeg meget enig med dig i. Jeg synes, det er meget, meget fint, en fin måde at formulere det på. Jeg tænker også, at julenat har noget at gøre med nye begyndelser. At Gud har en ny begyndelse med os. Og at vi må tro, at der altid er mulighed for, at vi kan starte forfra. Altså når der er et eller andet, der går skævt, eller et eller andet, der ikke er, som det skal være, jamen der er altid mulighed for at få en ny ven. Der er altid mulighed for at komme ind i en ny sammenhæng, hvor man kan prøve igen. Ja, og det, Maj-Britt, det kan jo være lige præcis der, hvor det er blevet mørkt omkring en, og man tænker, det er slut nu, der er ikke mere. Nej. Så kan der ske noget, der overrasker en, og gør en glad, fordi det kan være en ny åbning til noget. Ja. Og de nye åbninger og de nye muligheder er noget, vi mennesker måske også har brug for at kunne forstå med vores øjne og vores ører. Og det er det, vi får mulighed for i de efterfølgende fortællinger om Jesus og spejler sig i, hvordan man er menneske blandt mennesker. Ja, fordi at Gud viser sig som menneske. Nemlig. Ja. Amen. Amen. Rigtig glædelig jul.